og Hulk for os. Hold rejste sig fra knæene på 2 dage og tog den bedste ukrainer til holdet. Og nu er vi her på toppen af Olympus. Vi væltede alle og tog føringen væk. Og debutant vores fik vores fik. Ukrainsk helt, han kommer hele vores styrke og ånd, vores styrke og ånd, vores fik. Vi drømte om en helt, der ville komme og redde os. Og nu mange år senere, efter nederlag og tårer, fandt vi ham pludselig en ung mand, der kom og viste os alle, hvordan han kunne redde vores hold fra ilden. Og debutant vores fik vores fik. Ukrainsk helt, han kommer hele vores styrke og ånd, vores styrke og ånd, vores fik. Ukrainsk helt, han kommer hele vores styrke og ånd, vores styrke.